Og han skal hen til bolden. Og der er en river, og det ved han ikke. Kom bare! Lige en ny optagelse. Undskyld. Og han vil ramme. En gang til! Og vi skal lige gøre det en gang til. Action! Og han skal hen til bolden. Han er meget nice på kurmand. Ja, det er nummer, det skal ikke være mere. Det skal længere op, Action! Vælge! Action! Nej, jeg kom til at... En gang til! Pause! Det gør også meget ondt. Ja. Og han går hen til bolden. Igen. Det er godt lavet, Brian, okay? Kom lige herhen og sig, hvad det gik ud på. Sig, hvad det gik ud på. Sig nu, hvad det gik ud på. Hvad gik det? Der var nogen, der havde lagt den der. Okay, og så sig. De kan se vores klip på Mathias Hansen 11. I kan se vores klip på Mathias Hansen 11 på YouTube. Hej.